Hej. Hvordan kan vi bil? Kom med mig. Ja, som du kan se her, så har vi en ID3 Volkswagen, som måske kunne være noget for dig. Jamen, jeg tror godt, jeg vil have en Proto først, du ved. Jeg vil gerne lige prøve det først. Selvfølgelig. Nå, hvis jeg skulle fortælle lidt om bilen, så har vi blandt andet 5 års garanti på den. Ja. Den er ren el, og så kommer der også en ladestander med i købet. Og det er jo pris inkluderet? Det hele er inkluderet. Perfekt. Alt med. Ja, som du måske kunne have mærket, så har bilen 230 hestekræfter. Og jeg synes, du skulle bare prøve det. Ja, prøv det af. Det synes jeg også. Er du klar? Jeg er helt klar. Er vi klar? Smadrer bare bil. Hold da op! Hvis jeg skulle fortælle lidt mere om bilen, så har den blandt andet adaptiv undervogn, hvilket vil sige, at den justerer i forhold til, hvordan vejen den skulle være. Og hvis du prøver at dreje lidt en gang. Ja, du kan godt mærke, der er noget god styring i det. Ja, der er god styring i, og så ud over det, så har den kamera over det hele. Så hvis der nogensinde skulle komme et uheld, eller ske noget, når du er væk fra bilen, så vil det alt sammen kunne blive optaget, og du kan se det bagefter. Jamen, det lyder perfekt. Og hvis du følger med herind, så kan vi diskutere alle tallene herinde sammen med min rådgiver. Du tager den herfra, Markus. Undskyld. Hej, er du en rådgiver? Hallo. Ja. Hej. Lad mig lige. Jeg har lige været ude og kigge på ID3. Ja. Ja. Kunne du godt tænke dig at købe den? Ja, det kunne jeg. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at købe. Så lad os kigge på nogle tal. Ja, det synes jeg er en god. Jeg har 2 muligheder, vi kan kigge på. Kom så bare herover, så tager vi Det gør jeg. Det sætter mig. Ja, så den første vi kigger på her, bilen koster jo standard 300.000. Og her, hvis du tager den hos os, så vil afbetalingen normalt være over 24 terminer, eller 24 måneder, og renten hos os, den er 3%. Så som du kan se her, så vil du ende med at skulle betale 17.714 om måneden i 24 måneder. Og er der nogle andre muligheder? Der er en anden mulighed. Du kan selvfølgelig gå til banken. Vores banken, der er deres rente 2%, men de vil så vælge at gøre det over 36 måneder for dig. Og der kan du se, at der vil du egentlig ende med at spare nogle penge, men du skal selvfølgelig gøre det over længere tid. Du vil ende med at skulle betale omkring 11.769 kroner hos banken. Okay, ja. Er der et sidste alternativ? Jeg er lidt økonomisk ustabil her for tiden, og jeg ved ikke, er der noget, som du ved, hvor jeg skulle betale mindre om måneden? Altså, det vi kunne gøre, det var, at vi kunne ændre renten til 1,5%, og så kunne vi gøre terminerne til 60, så det vil være over 5 år, du betaler det. Ja. Og det jeg så får her, det er, at så vil du skulle betale 7.600 om måneden i 60 måneder. Men vil det ikke betyde, at jeg skulle betale 450.000 i alt? Du er god med hovedet, min dreng. Men Tak. ja. Men grunden til, at man gør det nogle gange, det er jo fordi, at i stedet for, at du skal betale de 11.000 om måneden, som mange måske ikke har råd til, så kan du her hos os betale 7.600 om måneden, som i sin tid vil gøre, at du har flere penge til rådighed overall. Men alt i alt er lånet dyrere. Lånet er dyrere, men det er mindre om måneden. Ved du hvad, det må du undskylde, men jeg tror altså, at jeg tager et lån i banken. Det giver mere mening, der er mindre rente, og selvom jeg skal betale mere om måneden, så alt i alt er det mindre penge for mig. Men ja, tak for det, men jeg tager mulighed 2 for banken. Ses. Ja, det er godt. Held og lykke med din Ferrari. Jamen, jeg er med at tage et lån i banken, men jeg tænker, at jeg køber i de 3. Tak Fedt. for hjælp. Fedt for dig.